Altså, vi skal hej og velkommen. Vi starter, altså, derfor vi er nået så langt. Så det er fordi, at kameraet var gået lidt i stykker igen. Og jeg døde lige. Skal vi bo her ved starten, drenge? Okay, jeg skal lige hen. Nej, skal vi bo her under jorden hernede? Vi skal bo. Vi skal bo her. Det er et godt sted. Skal vi bo her, drenge? Herop. Jeg laver mit eget hus. Vi laver hver vores hus, ikke? Vi kommer til at lave hver vores hus. Så jeg kommer til at bo heroppe. Så jeg lige får alle... Jeg laver lige en lille farm. Jeg laver et lille farm. Laver en lille wheat farm. Men nu skal jeg til at lave mit... Jeg laver lige sådan et sted, hvor jeg kan få mad og sådan noget. Og så mit mål er at finde noget jern indtil videre. Ellers går jeg lige herned og planter. Jeg skal lige have med crafting table. Så planter jeg mig hernede indtil videre. Så skal jeg have en hoe. Så skal jeg have en træluke. Dun. Først gør jeg lige sådan der. Så planter jeg lige alle mine seeds her. Og Bertil, det er mit sted. Det er der, hvor min farm er. Nå jo, Bertil, hvorhen bor du? Når du bor der? Nå, her er min farm indtil videre. Hvis du har noget jern, så giv mig det. 3, og så kan jeg have min egen farm. Creeper. Jeg brænger lige en creeper. Lige i hovedet på mig. Hvad? Jeg har taget et flot stykke jern. 2 faktisk. 3. Jeg vil gerne have 3. Jeg synes! Nå jo, jeg har ikke glemt, hvordan seeds fungerer. Du er nødt til at hugge planter for at få seeds. Og det betyder, at jeg kan få brød. Og så laver jeg sådan en brødfarm. Sådan infinite brød og sådan noget. Når jeg er noget lidt bedre, når jeg får whetstone og sådan noget. Men vores mål er at finde en diamond, en diamant. Jeg er allerede nået meget langt. Og så vores mål er at finde en diamant. Det er mit mål at finde en diamond pickaxe eller en diamant. Min mål er at bygge min base færdig. Jeg er i gang med at lave min farm. Og det bedste er, at jeg har en seng. Det bedste er, at jeg har min seng. Jeg er allerede snart færdig med min entrance. Her hvor min seng er, må ingen ødelægge, fordi det er der, hvor jeg bor. Jeg har ikke haft nogen seng endnu. Jeg har ikke engang dræbt nogen får. Jeg har dræbt et får. Jeg har også dræbt et får. Jeg har haft nok til en seng. Jeg har haft nok til en seng. Jeg laver en pickaxe. Fuck, jeg er hungry. Bertil, hvad med så? Gud er min. Jeg er nået meget langt. Drenge, jeg går lige til dag, fordi ingen af os har en seng. Eller jo, I to har ikke. Men næste dag skal jeg bruge tiden på at finde får, okay? Den her dag skal jeg bruge på at finde får. Okay? Den her dag skal jeg bruge på at finde får.
Marius, må jeg godt hugge det her sten? Nej, det er mit. Så hugger jeg det her. Nej, jo, du må du faktisk godt bruge den. Så hjælper du dig bare med at bygge din base. Jeg skal bruge sten nemlig. Marius, må vi godt bruge den her som stenhule indtil videre? Men jeg skal bare gøre sådan, at den ser godt ud indenfra, grund af, at jeg vil gerne have den til at blive om til min base, nemlig det der. Må vi godt grave ind noget, som du kan placere gulv og sådan noget? Ja, ja. Men det er fordi, nogen af os skal bruge sten, nemlig. Jeg har ikke brug for noget sten. Hvor jeg skal bygge min hule lige nu først. Yay, jeg har da fået en sten. Ja, det ser allerede godt ud. Bertil, har du en stenpickaxe? Ja. Altså, Jeg har også en sten. men så, først så dør jeg lige. Det er den måde. Andesite. Nu kan jeg få flot gulv, Marius. Jeg giver dig lige en betaling. Nej, jeg har fået flot gulv nu. Nej, jeg får betaling af, at du huller det ud. Vil du have noget, Marius? Jeg kan få flot gulv nu. Ja, Brønd, du fik andesite. Ja. Jeg er lidt ligeglad med andesite. Jeg kan godt lide det, fordi det er god til gulv og sådan noget. Altså, har I nogensinde tænkt over, hvorfor skal det være pænt gulv? Jeg Brønd, så ser det bedre ud. Men hvorfor kan man ikke bare have sådan en sten i bjerg? Jeg laver alt om til træ. Så der kommer nok ikke til at være en skov tilbage, når jeg bliver færdig. For! Marius, jeg giver dig lige uld til... Bertil, vil du have noget uld? Nej, jeg har 3 stykker. Marius, du får uld. Okay. Du er den eneste, der mangler en seng. Jeg har nemlig masser af... Har du noget mad? Marius, har du noget mad? Jeg er ligeglad, jeg dør bare. Jeg har faktisk... Ja, vi skal stille den anden ting på. Jeg skal lige hen til min madfarm igen. Det er fordi, jeg er så low. Jeg har 2 liv. Og ingen af mine planter er groet. Du også huske, at du også skal lave mad til os alle andre, hvor du er farmeren. Nej, altså I skulle selv færdigt også plante mad. Bertil, bor du under jorden? Ja, han gør. Så går jeg hjem igen. Jeg skal lige hurtigt have ødelagt den her dumme for. Eller dræbt den dumme for. Nå, et mere ud, og så har jeg fået nok. Dumme zombie. Jeg går bare igen. Au! Bertil, lidt af det findes. Bertil, du har lavet det. Ja! Han stod her og kiggede på mig og byggede mig. Se her. Au! Er du der er mere zombie? Nej, kig. Han stod her og kiggede på mig og byggede mig. Og nu laver jeg stentools. Jeg er død en dum zombie. Jeg skal nok dræbe. Marius, jeg skal nok dræbe dem. Nej, altså, de er irriterende. Jeg er allerede blevet dræbt af dem 2 gange. Jeg får, altså det er da klart, hvorhen de kommer fra. Kan du så ikke blokke hullet? Marius. Fordi nu der er alle ting, jeg har ikke nok materialer. Jeg skal nemlig også bygge. Ja, jeg vil springe en creeper ind i Marius' hus. Marius? Nej. Marius? Jeg skal bruge lang tid på det her. Ja, men jeg bliver jagtet. Jeg skal nok dræbe den der dumme creeper. Jeg fik den. Giv mig mit redstone powder. Giv mig det powder der.
tak. Hvor er powderet? Fint. Du ved ikke, hvis du bliver med at dræbe mig, så får du ikke noget. Det tager jeg sgu da beholde lærer af. Så giv mig det. Der er kun én. Ja, det ved jeg godt. 1000 tak. Og var det ikke godt, jeg dræbte en creep? Jeg ved, vi har en gratis XP-farm. Hernede i grotten. Skillet! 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 Jeg vil ikke dø til en fucking spider. Jeg vil ikke dø. Ja, der er hekse. Og jeg har en knogle. Jeg kan måske tæmme en ulv. Prøv at få nogle par flere. For hende, tror du ikke også? Jeg får 3 berries. Jeg har plantet en hel farm op ved mig. Sådan det. Finally, jeg blev færdig med staircasen. Hvorfor tog det så lang tid, Marius? Det er på grund af, at jeg lige skulle have gjort noget. Skulle du lige have lavet nogle børn? Jeg gik på, hvad jeg ellers har gjort. Jeg har gjort... Jeg skal lige sige ting. Har I ovne? Nej, men jeg har nok til at bygge. Jeg har 2 ovne indtil videre. Jeg har da god fjævs. Jeg skal stadig have bygget min. Jeg skal stadig blive bygget. Bertil. Har du et stykke grå jern? Ja, vil du have det? Ja. Du skal ikke dø af det der igen. 1000 tak, Bertil. Du kan... 1000 tak, Bertil. Har du 3? Har du 2 mere? Nej, jeg har desværre ikke mere. Må jeg få lidt mad? Du har selv en farm. Jamen, den er pisse lille. Fint. Du må få de her buske, der er groet herover. 1000 tak, Bertil. Jeg har alligevel også noget mad. Lørne, så må du også bruge min reed farm. Du må. Men Mars, han skal sikkert også have noget, fordi han har ikke engang... Jamen, så skal han sgu da også dele. Nej, og det er heller ikke mit problem, Mars. Du skal bare... Jeg er lidt ligeglad. Mig og Bertil, vi dør. Jeg dør bare, hvis jeg nu ikke har meget hunger. Det er samme her. Jeg skal få mad bagefter. Jeg har fået mad af mine planter også heroppe. Jeg har 4 fra. Lukas, du døde igen. Jamen, det var meningen. Og endnu et mirakel. Mirakler er, at han dør. Jeg er i gang med at lave en farm heroppe. Igen og igen, der gror. Det, der er fede ved de her farm, det er, du kan også bruge dem som defense, som til monstre. Jeg kan også lave bone ud af den der ene knogle. Jeg elsker de små, fordi de skader ikke en. Og det værste er ved det. Nå jo, jeg leder lige. Jeg går ned ad mine efter. Jeg er lige nu i gang med... Jeg dør til nederkop. Jeg dør til nederkop. Hej. Ikke op til min bas. Er det smadrer? 1000 Det er nok tak. den, som er død menneske. Mindst. Nej, det er nok Bertil, faktisk. Jeg tjekker lige op i chatten. Men det er ikke så... Bertil 2 gange. Nej, du døde... 1, 2... Ja, du døde kun 2 gange. Jeg døde 2... 3 gange. Lukas han døde 1 gang, 2 gange, 3 gange, 4 gange, 5 gange. Ja, det er fordi jeg var nede, og så blev jeg slået ihjel af en heks. Det var faktisk heks. Det var faktisk heksen. Ligner jeg er nødt til at kolde my pickaxe. Men... Drenge.